Mads, tillykke med debuten. Det var ikke en travl dag på kontoret for dig i dag? Nej, jo tak. Og det var ikke så travlt, som man kunne have frygtet. Vi udfører opgaven meget professionelt, synes jeg. Hvordan, du var ude lige at lave en enkelt god tv-redning dernede. Hvordan tilfreds er du med egen indsats i dag? Jeg synes, det gik udmærket. Der var en enkelt svipser på et indlæg, men overordnet set var det en god kamp. 3-0 til at starte med over en af oprykkerne. Så kunne vi ikke være kommet meget bedre i gang? Nej, det var lige efter planen og hvad vi havde aftalt inden. Nu venter videre på fredag. Er det med lidt selvtid og gejst, I kan tage til en udebanekamp? Det er det helt sikkert, men vi skal heller ikke undervurdere videre. Jeg tror, det bliver en samme type kamp som den her. Så det er professionelt fra alle pladser.